Hej alle sammen. At undgå konflikter er noget af det største, vi har som en opgave. Vi gider helst ikke gå ind i en konflikt, fordi tingene skal være hyggeligt, og stemningen er meget, meget vigtigt i den sammenhæng. En af de steder, hvor vi læser om konfliktmægling og hvordan man løser konflikter, er i ugens afsnit, hvor Abraham tilslutter en pagt med Avimelech, Gads konge. Det er sådan en lille rig, der er lidt nord for Gaza i den område. Og Avimelech kommer til ham og siger, at vi vil gerne have det godt med hinanden. Lad os sikre, at vi ikke går imod hinanden, også vores børn og børnebørn i flere generationer. Og Abraham siger, ja, jeg vil gerne komme ind i den pagt. Men lige inden de når pakten, så står der, Vokhiach Avraham et Avimelech, aludot be'er amai, mesher gazdu avdei Avimelech. Så gjorde Abraham Avimelech bebrejdelser angående den vandbrønd, som Avimelech tjener havde røret. Og man vil tro, det er virkelig den forkerte sekund. Avimelech kom med gode intentioner med alle sine mænd til at møde Abraham og lave et tilsluttet fred. Og så kommer Abraham med sådan nogle bebrejdelser med tochecha, med fordømmelse og... Hvad er det for noget? Hvorfor er det, Abraham gør det lige der? Og rabbinerne kiggede lige på det og sagde, er det noget stort, vi skal lære fra denne historie? At nemlig, der findes ingen fred uden bebrejdelse. Hvordan kan det være? De siger, bliv tochecha en shalom. At vi har virkelig brug for at kunne sige tingene. At du kom til den anden partner og sige til ham, du gjorde noget forkert. Det er enormt kritisk, fordi hvis ikke, vil vi aldrig virkelig lave fred, for vi ville bære nag på et eller andet plan. Vi ville holde det til os selv, og så har vi ikke virkelig tilsluttet en fred. Det er ikke noget, man... Okay, vi tilgiver. Det er noget, som skal i talsættes. Man skal snakke om tingene. Og det er noget, som Toren insisterer på. Men jeg tror, det er endnu en ting, vi kan lære af det. Fordi når Abraham bringer det op, så kan vi også se Avimelechs reaktion. Og Avimelech siger til ham, jeg ved ikke, hvem der har gjort dette. Du har ikke fortalt mig det. Og jeg har heller ikke hørt om det før i dag. Nu ved jeg ikke, hvis han taler sandheden eller ej. Det er faktisk ret ligegyldigt. Men for vores sags skyld, kan vi se noget, som sker så mange gange, hvor vi bærer noget imod den anden. Hvor vi overhovedet ikke konfronterer den anden med det. Vi bærer det hos os. Så de ved godt, hvad de har gjort mod os. Men nogle gange ved den anden side overhovedet ikke, at du har det imod dem. Og når du bygger det der, noget som kan blive til had eller vrede over den anden, uden at fortælle dem, at du har det, så har de ikke muligheden til at forsvare sig selv. De kan ikke fortælle dig, jamen hvis bare jeg vidste, ville jeg ikke gøre noget ved det. Vi giver dem ikke muligheden. Så det er så kritisk, at for at virkelig undgå konflikter, at gå og konfrontere, at sige til nogen, når du synes, de har gjort noget forkert, fortæl dem det. De kan enten så sige undskyld, eller forsvare dem selv, eller forklare, at du har opfattet det helt forkert, men de har muligheden for samtalen. Og det er det, som Toren og i to rabbinerne var så opmærksom på, at der ingen fred uden tochecha. Uden at kunne sige til den anden, at du synes, han har gjort noget forkert. Det er lige den måde, man kan tilslutte sig ægte fred. Og det er noget, som vi skal virkelig tage til os selv i vores liv. Fortæl den anden, når det er noget, du er utilfreds med. Åbne samtalen om det. Det kan godt være lidt uhyggeligt.
Men det er det, som kan bygge en relation af ærlighed. Og man er nødt til at have ærlighed til at have en ægte fred. Og det handler om det store fred mellem folkeslag, men også om shalom bayit mellem børn og forældre, mellem ægtefæller. At man skal kunne tale om tingene, ulufte dem, for at man kan virkelig løse problemer. Det betyder ikke, at alt bliver løst, men hvad skal det kunne sige nogen imod? Man skal kunne rette nogen, hvis man føler, de har gjort noget forkert. Det er det, vi kan gøre. Det er op til os at sørge for, at relationen er bedre. Vi kan ikke vente på, at en anden ved og gætter, hvad det er, som vi har i vores følelser. Vi skal fortælle det. Shabbat shalom.